Velkommen til YTV Bornholm. I dag der er vi i Hasle, vi er på røgeriet, og vi har fået lov til at besøge Mikkel Ibsen med P, som en rigtig bornholmer. Præcis. Det var hyggeligt, vi måtte komme ned og hilse på dig, at du lige havde tid. Selvfølgelig. Fordi der er jo åben, så det kan jo godt være, at vi hører nogle stemmer i baggrunden. Ja. Der er jo folk, der skal dels ned og have noget mad, både med hjem, og som de også spiser her på stedet. Præcis. Hvor mange år har du været her på stedet? Jeg er i gang med min tredje sæson her. Det er tredje sæson? Tredje sæson på Hasle Røgeri. Ja. Hvad har du lavet før? Jeg har lavet rigtig mange ting. Jeg har først og fremmest, det er nok sådan det, der ligger øverst, det er min elevuddannelse fra butik. Jeg har gjort ligesom mange andre heroverfra. Vi når en vis alder, så tænker vi, at verden må være større end Bornholm. Så jeg flyttede så til Sjælland, da jeg var de der 18-19 år, og tog en butiksuddannelse derovre. Så har jeg været kørende sælger. Jeg har arbejdet på Skipperkroen i Tegn, i køkken også, og som tjener og bartender. Og ja, så det sidste, jeg lavede, før jeg var her, det var faktisk, der var jeg bartender. Der var du simpelthen bartender? I Allinge, ja. Ja? Så du har lavet lidt af hvert? Jeg har været lidt over det hele, ja. Det er jo mit indtryk, at jeg ser dig jo hver sommersæson hernede, og det er jo en fornøjelse at kunne komme tilbage og se, at det er et velkendt ansigt, der står her igen. Og det betyder jo, at du er noget sæsonarbejder. Det er det. Det er jo et valg, du har taget. Ja, det er det. På sin vis kan man jo godt kalde det et valg. Der er jo arbejde fra, altså, når vi åbner, når sæsonen starter, omkring påske. Ja. I år var det her i marts. Mm-hmm. Og så har vi jo så åbent frem til, ja, vi er jo lidt specielle. Vi kan jo godt lide at holde åbent frem til jul. Det gjorde vi så ikke sidste år, men det satser jeg lidt på, at vi gør i år. Så den hedder jo fra marts til december, der er masser af arbejde, og uden for den periode der, der er jo så ikke for mit vedkommende noget arbejde. Hvad laver du så? Holder fri faktisk. Ja? Ja. Og det må jeg så indrømme, det er også ved at blive lidt træt af. Jeg er ved at nå en alder, hvor jeg faktisk godt kan lide at være i gang. Jeg vil gerne lave noget hele tiden. Selvfølgelig er det fint, når man har haft en lang sæson hernede, at man lige får et afbræk. Man kan få lov at holde sin ferie, men altså, hvad det, 2 uger havde været rigeligt for mit vedkommende. Så ja, jeg er nået dertil, hvor jeg græder lidt, når vi begynder at snakke om, at sæsonen er slut hernede. Fordi så, hvad så? Ikke? Hvad så? Og som sagt, de første 2 uger, de er gyldne, de er fine, de er dejlige, men altså, man bliver træt. Men jeg tænker, kan det godt være lidt svært at også få lov til at holde ferie, mens sæsonen er i gang? Det kan slet ikke lade sig gøre. Det er i hvert fald svært. Altså jeg har sådan en tommelfinger, der hedder, at det eksisterer ikke, når vi har meget travlt. Fordi at det er også der er sjovest hernede. Det er der, hvor du møder de bedste og sjoveste mennesker, og de skæveste også på en eller anden måde. Ikke? Altså det er lidt det, der tiltaler, ikke? At man møder mange sjove mennesker. Tak. Ja. Det tager prisen. Ja. Altså det er det fedeste ved at være. Altså, det er alle de mega søde og sjove mennesker, man møder. Er der mange genganger, der kommer? Rigtig mange. Også ud over dem, der bor her fast, selvfølgelig, tænker jeg. Selvfølgelig. Jeg skulle lige så sige, altså vi har jo de lokale tosser, ikke? Ja. Okay, jeg er her med udnævnt til en af dem. Tak. Det er fint. Det er et kæmpe, kæmpe cadeau. Tak. Og altså, ja, ærligt, de er lidt svære at lokke herned, fordi de kender det. De har været her så meget, og det er også okay. Så enten kommer de fast, eller også? Eller også er det altså, en gang imellem. En gang imellem, ja. Lige præcis. Men er der nogle turister, der kommer igen? Ja, det er der. Rigtig mange faktisk. Og altså, de siger jo, det på grund af os. Mm. Altså, selvfølgelig stedet, maden og alt det der, men lige så meget os, der står bag disken og bag baren og sådan noget. Det synes de er, det er hyggeligt, og de synes også, det er fedt at komme tilbage til velkendte ansigter. Præcis. Altså atmosfæren. Sjælen. Præcis. Ja. Det der, at der er det der sted. Mange af dem, der arbejder hernede, er I mange, der er genganger, eller er det primært dig? Det er faktisk primært mig. Mm. Hele det her... Ej, det er løgn. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Halvdelen af dem, der er her nu, de er nye. Og den anden halvdel er så genganger. Eller hvad skal man kalde dem? Ja. Fortsætter. Ja. I har jo blandt andet friskrøget sild. Jeg kan jo dufte om morgenen, at der sker noget hernede. Når jeg går tur, så kan jeg se, at der ligger sådan en bunke, der ligger og damper. Og sådan. Hvor tidligt starter dagen sådan et sted?
Den starter lige nu 3:30, 3:30 om morgenen. Før fanden får sko på, som nogen siger. Ja. Og ja, det er jo så røgningen. Ja. Man skal jo passe på ikke at kalde det rygning, for det er det jo ikke. Det er jo sådan noget, man du ved, gør gennem et filter. Røgning hedder det jo. Ja. Og den finder som sagt sted lige nu mellem 3:30 og, ja, hvornår er han færdig? 9:30. Så der er simpelthen en røgmester? Det er der. Ja. Det er der. Og jeg vil faktisk gerne lægge råd på bloggen og sige, at han er nok Bornholms bedste. Ja. Ja. Det synes jeg i hvert fald. Og det er en, der har været her fast i mange år? Rigtig mange år. Han mener, han har 35 års erfaring. Oh. Altså ikke her, nej. men overordnet set, ikke? Og altså, det kan spores helt tilbage til hans bedste forældre. Så det er en tradition i hans familie? Det er det. Det er ja. Det. Han har røg i lungerne, som man siger. Men på den gode måde? På den gode måde, på den gode måde. Den sunde røg? Den sunde røg. Kan man vel næsten sige. Det må det næsten være, når det er noget med fiske. Sundere end alt andet røg. Ja. Hvor mange af de andre ting, der er hernede, bliver tilberedt og lavet på stedet? Det gør det hele jo faktisk. Vi laver jo, altså alt hvad der er røget, det har vi selv røget. Ja. Og alt det, der ikke er fisk, sådan noget som kartoffelsalat, det laver vi også selv. Det laver I også selv. Ja, så altså, ting er lavet fra bunden, når de er hernede. Det er det. Ja. Det er det. Altså når jeg er hernede, en ting er jo butikken, en anden ting er personalet, men lige nu er den der halve båd, den er jo tom. Det er den, men jeg husker den jo fra om sommeren, hvor den buner. Og det gør den nemlig. Af lækkerier. Det gør den. Men desværre kun om sommeren, eller hvad man skal sige, er højsæson. Ikke? Lige nu er der ikke belastning nok, det er et kedeligt svar, men det er desværre sandheden. Der er simpelthen ikke nok mennesker til at få den tømt, så hvis vi fylder den, jamen, så ender vi også med at smide for meget ud. Og vi går rigtig meget op i nulspil faktisk, eller så lidt som muligt. Så. Men ellers normalt, så fylder vi den jo med is. Ja. Altså for at holde tingene kolde, ikke? Klar. Det er ikke is, man kan spise. Og så fylder vi den med alle vores... Så fylder vi den med alle vores røgprodukter. Ja. Og det skal selvfølgelig op med noget brød og nogle varme elementer oppe der øverst, ikke? Og så kører den, altså den sælger sig selv faktisk. Fordi at når folk de ser, at alt ligger der, så er det som om, at det skal vi prøve. Det bliver vi nødt til. Også fordi den ser mega indbydende ud, når den er der. En ting, jeg også synes, der er med den, og som den gør for mig, når det er, at den inspirerer mig også til bagefter at gå ind og købe tingene. Ja. Fordi det, jeg har synes, der smagt virkelig godt, eller også senere, når jeg skulle have besøg, så er det jo det, der har smagt rigtig godt, man går ind. For I har jo butikken ved siden af, lige præcis. Som du netop var inde på lige før, hvor man så kan gå ind og købe de ting. Ja. Men som jeg forstår det, så er det de ting, I har der, det er også dem, der ligger i buffeten. Det er faktisk de samme produkter. Altså, og vi oplever rigtig, rigtig tit, at folk de sidder og spiser og kommer netop bagefter og siger, er det, kan vi købe det? Og selvfølgelig kan de det. Ja. Så det får de lov til, og så kan de få det med hjem, og så kan de jo også sidde hjemme og mæske sig. Og her, vi kan jo både sidde indendørs, men der er også mulighed for at sidde udendørs. Ja, vi har jo vores masse pladser udenfor, i gryden, som man kalder det. Med udsigt til vandet. Med udsigt til vandet, selvfølgelig. Og så har vi... lille lukket, hvad skal man kalde det? Vi kalder det for hesteskoen, fordi det er formet som en hesteskoen. Ah, om på den anden side. Om på den anden side, hvor man kan sidde lidt i længe. Og der er lidt mere duft faktisk af røgflis. Ja, fordi den ligger lidt tættere på. Jeg ved så ikke, hvad det hedder. Men... Jamen, det hedder det. Og ja, det er jo fordi, det ligger lidt tættere på. Det er om bagved. Hvor han læser det ud, ja. Når han er færdig. Lige præcis. Ja, så kan man både have en dejlig duft, og så samtidig sidder i dag slik lidt sol. Ja. Selvom at vi faktisk er tidlig på sæsonen jo. Ja. Det er vi. Så det er koldt, men det er jo fint vejr. Det er det, og det lokker sted. Altså, det er nok til at lokke folk ud. Det her sted, det er jo nogle sjove ting, der hænger rundt omkring på væggene. Du fortalte jo lidt om, at der faktisk er noget nyt på vej, ja. Der skal på væggene. Det er der faktisk. Altså, det står jo og frister. Vi har faktisk... Fordi det er jo ikke engang blevet pakket ud endnu. Nej, det er helt sprit nyt. Nu er det jo altså ret spændende, om det så er det rigtige. Ja, og det er det. Det er det. Hold da op. Ups. Wow. Det er et, vi lige har fået lavet. Ja. Og der er så et eller andet med, at en af mine kollegaer... Ja. Jeg gætter på, det er hende der. Ja. Det er hendes oldemor. Okay. Og min kollega der, hun er, slut 50'erne. Så det er jo, altså, jeg ved ikke, 60-70 år siden, ja. Eller noget af den stil. Så det var et billede, et fotografi, hun havde derhjemme, ja. Som der er blevet... Vi har faktisk bare skaleret det op. Ja. Ja.
Og det tænker vi, at vi skal op og hænge deroppe bagved. Og spændende. Ja. Og der er jo også billedet der. Der har vi også et billede af de gamle koner. Ja, med de friskerøde sild. Med, jeg tror faktisk, de hang til tørre. Ja, de hænger nok til tørre først. Ja, det tror jeg. Er det så inden de skal ind i rygeovnen? Ja, for faktisk så er tørringsprocessen, den er lige så vigtig som det, der foregår under røgningen. Hvis du ikke tørrer fisk eller elementerne ordentligt, så kan du faktisk ikke få dem til at tage imod røgen. Okay. Og så ender du med at koge fisk. Det er nok ikke lige det lækreste. Det bliver noget møg. Ja, det kan jeg forestille mig. Kan jeg fortælle jer, fordi det har jeg faktisk... Har du prøvet det? Jeg har været med et par gange til vores røgninger og set det i aktion, at det, når det går galt, så går det galt. Så går det rigtig galt? Så går det, altså, så er det til at smide ud, faktisk. Ja. Hvor får I jeres sild fra? Lige nu... Skal jeg passe på, hvad jeg siger? Lige nu så kommer de fra Øresund, tror jeg. Okay. Ja. Og Øresund er jo bare en del af Østersøen. Ja. Eller omvendt. Eller omvendt. Så det plejer jeg i hvert fald at sige til folk. Det er det mest lokale fisk, vi har, det er sildene. Ja. Jeg vil hellere være helt ærlig og sige, at... Ja, det ved jeg ikke, om jeg skal sige. Det må godt sige, at der er ikke specielt mange fisk efterhånden på Bornholm. Nej, lige præcis. Eller fiskere, for den sags skyld. Nej, det... Lad os lige, du ved, spole lidt tilbage. Ja. Altså det fisk, vi røger her, det havde været rigtig fint at sige, at det var hævet op ude i baghavet. Det er klart. Men der er jo, som folk også ved, at der er ikke nok fisk derude, og Nej. Vi vil ikke gøre en dårlig situation værre. Nej. For vi kunne sikkert godt hive lidt op, men det havde ikke været nok. Og som sagt, det havde bare gjort det hele værre. Så vi giver den til 15 år, tror jeg. Ja. Så satser jeg i hvert fald på, at der er liv derude igen. Så er der liv igen, ja. Og så kan vi begynde at... Skal vi begynde at tænke på det? Åh, det lyder da godt. Det håber jeg. Ja. Jeg håber, ja. Lad os håbe, at miljøet bliver passet bedre på. Det er jo det, så vi kan om. Få det noget bedre, det er altså, jo det, noget hurtigere. Og der er jo blevet så meget fokus på det, så man kan jo ikke længere sige, at man ikke er klar over det. Nej. Altså, det er jo en løgn. Ja. Så forhåbentlig. Så. Tænker du, at de gør nogle ting nu for at øge miljøet derude, havmiljøet? Sådan så, at bestandene de kan stige igen. Det er jeg ret sikker på, at der bliver gjort en rigtig, rigtig masse ting derude. Jeg synes, jeg har hørt en masse snak om, hvad hedder det? Jeg ved ikke, hvad sådan nogle både hedder, men dem, der rydder havbunden for skidt og møg. De er i gang derude. Med at nærmest tilføre nogle gode ting. Ja, så fjerne alle de der efterladenskaber, eller hvad man skal kalde det, af affald. Fordi det er jo både godt og skidt, ikke? Altså, affald er der, og så er der også kemikalier, så der skal vel renses op på en eller anden måde med tilførsel noget nyt. Ja, jo, det har du da helt ret i. Det skal du nok. Når det er, I har åben her, der er åben i butikken, nogle dage kun der, nogle dage, hvor man også kan sidde og spise, har I også selskaber og sådan nogle ting her? Masser om. Vi har ikke lige haft nogen i år, fordi vi stadig er så tidlig på sæsonen. Ja. Tidlig på sæsonen, ja. Lige præcis. Men altså lige fra bryllupper til fødselsdag til jubilæer til klubber, der kommer og bare vil have noget sammenkomst. Jamen altså, alt imellem himmel og jord, skulle jeg til at sige. Sådan så, at nogle af dem de har så bare et hjørne, og andre de leger så det hele? Nogle gange, ja. Vi har jo faktisk også en hulens masse turister, der kommer med busser. Ja. Hele busselskaber. Okay. 70-80, nogle gange 100 mennesker i gangen, der kommer ind og kigger, og kun kigger. Kun kigger? Kun kigger. Okay. Og det er også fint nok, det skal de også have lov til. Handler de så ikke? Nej, de gør ikke. De køber ikke noget som helst, de vil bare gerne kigge. Og det er jo også... Det er jo, man kan jo det er jo lidt interessant. Det er lidt sjovt, ikke? Er det lokale busselskaber, eller... Lokale busselskaber? Nej. Det er det ikke. Det er Rigsrejser og... Okay, på den måde. Og sådan nogle. Yes. Så det er busser, der er andre steder fra, der kommer hertil og kommer ind på sightseeing. Ja, faktisk. For at se stedet. For at se nettene og billederne, og så se fisken. Ja. Jeg ved heller ikke, hvor inspirerende det er at købe et stykke fisk og sidde med i en bus i, jeg ved ikke, hvor lang tid. Jamen, de kunne jo måske ikke, altså der kunne chaufføren jo måske sådan gøre et pitstop eller et eller andet. Ja, eller time det sådan, så det var til frokost, sådan så at de lige kunne blive her eksempelvis. Det kunne man jo godt. Kunne man måske lige man godt, måske godt tænke lidt i, ikke? Ja, gennemtænke lidt. Ja. Hvor mange gæster har I plads til? Og hvor mange er det? Er det, mener det, tæt på 400? Tæt på 400? Nej, det kan der ikke være. Vel ikke på én gang? Nej. Så mange pladser er der vel ikke? Når man ringer til os, så siger den det.
prøve at komme i tanke om, er det... Nej, lad os bare sige 250, ja. For det ved jeg, der kan være. Men det er stadigvæk mange. Så tænker jeg, så har I travlt. Så har fyldt. Så har I travlt. Så meget. Summer der elev. Ja, for søren da. Ja. Når du nu er her, når du så har holdt et par ugers ferie, når sæsonen slutter, om det så er lidt før jul eller til jul, hvad laver du bagefter? Er du ude at rejse? Videreuddanner du dig? Faktisk, det er sjovt, du spørger. Her til efteråret skal jeg faktisk i gang med at tage tjeneruddannelsen, ja, for at have papiret. Som min chef har sagt, jamen, det er vel bare for at have papiret, for du kan jo godt. Du, ja, kan jo, du kan jo det hele. Ja, det er jo lidt fedt, som at køre bil. Det er fedt at få at vide, ja, må jeg indrømme. Så det er altså planen i år, kan man sige. Ja, sidste år der var det rejse, og fokusere lidt mere på mig selv og sørge for at holde fri. Ja. Fordi selvom vi lukker, så er man stadig på en eller anden måde, når man elsker sit arbejde, man er stadig det der mindset på en eller anden måde. Og det brugte jeg lidt tid på her i vinters på ligesom at akklimatisere lidt. Præcis. Lige præcis. For jeg tænker også, det der med netop at have kørt hele sæsonen uden ferie, så må hjerne og krop også være... Man er godt brugt. Ja. Det er man. Ja. Der skal lige akklimatiseres igen. Ja, det skal der. Men det er som sagt, der kan jeg godt nøjes med lad os sige, sådan 2 uger til en måned. Det, ja, det havde været rigeligt. Hvor lang tid tager tjeneruddannelsen så? Den er blevet optimeret så meget, den jeg skal starte på i hvert fald. Så at hvis man er over 25, og man har 3 års erhvervserfaring, hvilket jeg har, så kan man gøre den færdig på, jeg mener, det er 18 uger. Okay. Det er relativt hurtigt. Det må man sige ja til. Ja. Men det bliver så også intenst forløb, ja, hvor du ved, man næsten... bare få det trukket ned om ørerne, ja, på en måde, ikke? Ja. Men det kan vi også sagtens. Foregår det så her på Bornholm? Det er ude på campus. Det er simpelthen på campus, ja, at man har den mulighed. Og det er faktisk noget nyt, hvis man lige skal give campus den cadeau. Ja. Det er noget, at et nyt hold, der starter her til efteråret. Men det er jo dejligt, at der netop kommer nyt, fordi jeg synes, at jeg læser en del omkring det der netop med, at alle unge og alle, der skal videreuddanne sig, at de skal over. De er nødt til at tage over. I stedet for at være her. Og det ødelægger jo fuldstændig befolkningsgrundlaget på, ja, en eller anden måde herover, ikke? Fordi man kan jo ikke være sikker på, at de kommer tilbage. Nej, det gør de færreste faktisk. der må være super dejligt derovre, ja, for nogen. Hvordan var det, du tog over på et tidspunkt? Jeg rejste over, da jeg var 18 eller 19. Hvor lang tid blev det der, før du kom tilbage? 4 år var jeg derovre. 4 år? Så fik du nok. Så fik jeg simpelthen det modsatte af økuller. Ja. Jeg vil bare gerne hjem igen. Ja, du trængte til naturen. Jeg trængte faktisk menneskerne. En af de ting, jeg efterlyste rigtig meget på det tidspunkt i mit liv, det var, at jeg gerne ville være mere anonym. Jeg var træt af, at man blev stoppet på gaden. Hej Mikkel, alle kender alle herovre. Ja, ja. Det er en kliché, men det er sandt. så jeg var rigtig glad, da jeg kom derover og fandt ud af, at der er ikke nogen, der gider hilse på dig. Nej. Der er faktisk ikke nogen, der gider svare dig engang, hvis du siger hej. Nej. Og så kom jeg over i den anden grøft. Ja, så bliver det faktisk for meget. Det var for upersonligt. Ja. Jeg savnede whoever. Ja. Goddag med dig, du. Ja. Altså, det er hyggeligt. Det har en charme. Det har det virkelig. Ja. Og man ved ikke rigtig, hvad man har, før man har mistet det, tror jeg. Nej. Og det er også en kliché. Ja, men det er jo rigtigt. Det er sandt. Men det er jo sådan så også sundt, det der med at komme ud og prøve det, man egentlig higer efter. Finde ud af, lever det op til de forventninger, de drømme, man har? Eller hvad? Eller hvad? Ikke altså? Og for dit vedkommende, ja, det var fint i 4 år, men så var det det. Det var nok. Ikke? Ja. For andre, der er det bare, ja, det var det. Og det er det stadig for nogen. Men man hører jo stadigvæk også en hel del, der så efter en del år kommer tilbage igen. Og det er vi glade for. Ja. Og det er jo rigtig, rigtig hyggeligt, fordi også det, at øen er befolket af blanding, kan man sige. Både mennesker, som der er født og opvokset her. Nogen, der har været over, kommer tilbage. Nogen, der tager nogen med. Ja. Jeg tænker også, der kommer nogen. Dem kan vi også rigtig godt. Nogen, der kommer helt egen fri vilje. Ja. Og det er fedt også. At være hernede, man hører rigtig meget, ja, og det er igen alle de der skæve mennesker, man møder. Mm. Der har jeg lagt mærke til, at der er rigtig, rigtig, rigtig mange faktisk, der vælger, altså overfra, der simpelthen ser så varmt på Bornholm, ja, op og tager springet og flytter herover, hvilket jeg jo synes er toppen. Nyt blod, ny energi, ja, og mere liv. Det Bornholm mangler. Som så er det vel også, altså som du selv var inde på, at mens du var her, inden du tog over, for mig virkede lidt som du havde set dig lidt blind på alle de muligheder, der var på Bornholm.
Men da du så kom væk fra det, så kunne du pludselig se det igen. Så var der en mening med galskab. Kan man sige. Ja. Og for os andre, der måske har været på ferie herovre på et tidspunkt, tænkte, at det var da godt nok et dejligt sted. Og når vi så kommer over, så begynder man måske at udforske øen og se, fordi det er nyt. Det er ens hjem lige pludselig. Ofte er det jo sådan, at der hvor man bor, så siger man, det kan jeg altid se. Hvorimod, at det der med også at tage på tur i sine egne omgivelser. Det gør man bare ikke, vel? Nej, men det lyder lidt som om, det er det, du lidt har gjort, efter du er taget hjem igen. Efter jeg er blevet voksen, så at sige, ja. Så altså, man lærer jo, hvad der betyder noget for en. Ja. Og jeg må nok bare erkende, at jeg er en gammel sjæl, der godt kan lide naturen, og jeg kan godt lide... hvad hedder det? Det ambivalente mellem at have det hele på et sted, ikke? Vi har næsten bjerge, ja. Vores klipper, ikke? Ja. Og vi har havet, vi har søer, vi har skove, vi har marker, vi er som what's not to like. Ja. Er du født og opvokset her i Hasle? Jeg er faktisk fra Nexø. Du er faktisk fra Nexø, så du kom helt til Hasle. Ja. Jeg har levet lidt et nomadeliv. Okay. I mit liv. Mm. Så jeg har boet sådan faktisk på hele Bornholm efterhånden. Ja. Men det er vel også interessant? Det er ret fedt at faktisk prøve. Fordi på den måde, der ser du netop det nye, hver gang du flytter. Ja. Lidt ligesom når du kommer til at flytte. Ja, faktisk. Det er sådan lidt en... Du lidt tilflytter, hver gang du kommer til en ny by, kan faktisk, man sige. Faktisk, ja. Ja. Er der så et sted, som der er dit favoritsted? Hasle. Ja. Faktisk, ja. I gamle dage, der godt sagde man... Ja. Godt svar. I gamle dage sagde man... Hvad er det? Småsyb, Klatgæld og Haslebro skal man holde sig fra. Ja, lige præcis. Man sagde det så godt nok på bornholmsk, det vil jeg ikke udsætte jer for. Jo, kan vi ikke lige? Småsyb, Klatgæld og Haslebro skal man holde sig fra. Sådan. Vi skal også få det rigtigt. Ja. Og det er jo fuldstændig væk nu. Ja. Hasle er jo blevet mega attraktiv, både for de lokale, men også altså hele øen, men også for dem, der vælger at tage på ferie herovre. Måske fordi de ikke ved, at Hasle har en lille fortid, som du ved, Bøllebyen. Måske er det jo netop det, at Hasle har en fortid, der gør det charmerende. Det kan være, ja. Der er noget historie, der er noget sjæl. Ja. Fordi jeg synes jo også selv, at hele Bornholm kan noget, men Hasle har jo mange ting samlet på et lille sted også. Og jeg føler også, at byen virkelig prøver. Ja. Altså, der bliver gjort noget her. Der sker noget her. Det gør her altså. Jeg synes, der er en udvikling i gang. Virkelig. Også om vinteren. Ja, lige præcis. Altså, det er som om, der bliver mere og mere helårsaktivitet. Mangler vi så bare, at røgeriet har åbent hele året. Prøver. Kæmper. Ja, det har I jo næsten. Altså, når man siger, at det er fra slut marts til slut december. Det er jo nærmest hele året. Det er det jo nærmest. Det er i hvert fald længere end så mange andre steder. Ja, men det er jo også hyggeligt, det der med netop at kunne gå ned og lige købe lidt frisk, når det endelig er. Præcis. Er der så nogle ting, som der bliver ændret fra år til år, eller er det meget, at ting skal være, som de er historiemæssigt på selve røgeriet? Vi laver nye tiltag. Mm. Så meget som muligt, vil jeg sige. Altså, vi prøver at forny os, samtidig med, at vi gerne vil holde os, hvad skal man kalde det? Til det traditionelle. Til det traditionelle nede på jorden. Ja. Men man skal også passe på, at man ikke keder folk på en eller anden måde. Ikke? Altså, man, som jeg sagde før, eller var lidt inde på før, det der med at lokke med noget nyt og spændende, som ikke er set før, eller sådan, det prøver vi virkelig. Altså, vi har virkelig lagt hjernen i blod nogle gange. Jeg tænker, I må jo også uden for turistsæsonen, netop når du siger, at det der med de lokale, lidt tager jeg, som jeg hørte, forgivet. Uden for turistsæsonen, så tænker jeg, I er jo nødt til at gøre et eller andet for at holde julene i gang. Ja. Er det så nogle specielle platter? Er det burger? Hvad er det så, I gør resten af året? Blandt andet de der platter der, de er jo... det kan folk rigtig godt lide. Og det kan jeg også godt forstå. Det er jo gode produkter. Men ja, netop som du sagde, burger, det har vi også prøvet at gøre os i. Forrige år, der havde vi en lille burgerbar hernede i november måned. Ikke? Og det er jo noget andet. Og det har også noget på sig. Det kan folk også skide godt lide. Undskyld min sprog. Bliver der så støttet op om det? Det gør der faktisk. Det er jo dejligt. Altså, jeg lyder overrasket. Det er jeg måske også lidt, fordi at, hvem gider at gå på røgeri for at spise en burger? Men det gider alle mere eller mindre faktisk, fordi det er noget andet. Ja. Og hvis vi kan finde ud af at lave
det der, så kan vi nok også finde ud af at stege en bøf og sammensætte en lækker burger, ikke? Og også noget med fiskebøger. Åh, oh, det havde vi jo den også, ja. Kan jeg ej, godt hvad er det for huske. Noget? Hvad er det for noget? Den var god. sidder jeg som fiskemand. Nå, altså, når man nu skal tale omkring Hasle og vinterperioden, der er jo netop det der med, at så mange steder er der jo heller ikke at gå hen og spise, hvis det endelig er. Nej, hvad har vi tilbage? Der er os her i Hasle, så er der grillen, og så er der kabysen, tror jeg. Hvis den stadig har åbent, det ved jeg ikke. Den har kun åbent om sommeren. Den har kun åbent om sommeren. Men der er den til gengæld god. Det er den. Men ja, så er der jo faktisk kun... Nu kommer man til kysten. Det er rigtigt, kysten. Den bliver lidt spændende. Det glæder jeg mig faktisk rigtig, rigtig meget til at komme ind og kigge på. Ja. Og snakke med dem. Jeg har ikke fået snakket med dem endnu. Mm-hmm. Lille sidespring. Men det er jo altid rart netop, når der kommer nogle nye til. Også nogle nye, der laver noget nyt. Ja, det er mega fedt, fordi det ryger af på os på en eller anden måde. Ja. Det, sådan, det giver også en lille smule, ikke? Fordi det lokker nogen til dem, og så lokker det lidt til os, og vi er glade. Så kan man så, nu vender den så en lille smule, fordi nok er der ikke så meget tid tilbage, men når man arbejder meget, når man arbejder med sådan noget mad som det her, det er jo sund og lækker mad. Gør du så andet for at dyrke noget motion? Er der tid til det? Det er der. Især lige nu, fordi vi har ikke aften åben endnu. Så jeg træner en lille smule, når jeg har tid til det. Bare lige for at holde formen. Du ved ikke, fisk det fedder faktisk ret meget. Så der skal man holde sig i gang. Og man spiser det jo hver dag. Og det er jo luksus. Det er det faktisk. Men samtidig, det er jo hårdt at have sådan, I er jo åben fra tidlig formiddag. Til i hvert fald, ja, sådan hen på aftenen, ikke lige nu. Det er jo mange timer at være på benene. Det er det. Det er det. Og vi prøver jo helst ikke at sidde for meget ned, fordi så går man sådan lidt i stå. Men jeg tænker, at der må også være en masse vedligehold og sådan nogle ting, som der lige skal ordnes nu, inden der bliver travlt. Lige i øjeblikket går vi rigtig meget i dybden med at gøre rent og sådan noget. Altså for komme i krogene og for at være klar. Hvor mange ansatte er I? I det hele? Mm. Hernede eller? Mm, bare her. Den var tarvelig, hva'? En 10 stykker, eller? Nej, 12-15 stykker. En 12-15 stykker, ja. Som der så er der på skift. Som så, ja, vi afløser hinanden. Ja. Ja. Men det må der jo også, fordi der er jo også hverdag og weekend, og der er jo aldrig lukket. Aldrig. Vi har åbent hverdag. Ja. Det er jo totalt luksus for os, der er lækker. For gæsterne, ja. Ja. Og også for, altså, nu når vi var inde på det der med at være sæsonarbejder, det er jo også rigtig meget luksus for os, fordi vi er jo, vi har jo et net om sommeren. Fordi at der sker rigtig mange ting, så vi er jo sikret vores arbejde om sommeren, ikke? Jeg har på et tidspunkt lige her til allersidst set, at på et tidspunkt hver dag er der en, der går ned til stranden med nogle fisk. Er det på et fast tidspunkt hver dag, han gør det? Ja, det er det. Kan du røbe, hvad tid det er? hvad tid plejer han at være her? Nu tror jeg. Hvad er den? 4? Okay. Ja. Jeg er i hvert fald 4 nu. Ja. Nå, jeg siger det bare, fordi at jeg har været heldig at ramme tidspunktet nogle gange, og det er jo nærmest en seværdighed i sig selv at se, når han går ned, hvordan mågerne faktisk... Jagter ham. Nej, de ved, ja, og de ved faktisk på forhånd, at nu kommer han, så de kommer flyvende og sætter sig ned og venter på, at han går ned. Ikke? Så det er jo faktisk en seværdighed i sig selv. Ja. Det er jo lige før, at I næsten kunne tegne nogle ting efter det. Det er lige før, ja. Mega hyggeligt. Fordi der kan man jo tale om dyrevelfærd, ikke? Jo. Fordi der er nogen, der godt nok siger, at mågerne er irriterende, men... Det er de også, men de er stadigvæk dyre. Det er også mega sjove. Det er de der. Jeg synes, at de er mega sjove. De larmer lidt, ikke? Og de kan blive rigtig frække og dykke ned efter mad. Jeg tænker, hvis nu I fodrer dem lidt tidligere, inden gæsterne kommer, så kan det være, at gæsterne har deres mad for sig selv. De bliver så opportunistiske. Så hvis man rækker fanden en lille finger, så... Men sådan er jeg. Tusind tak, fordi at vi måtte komme ned og fornøjelse. Tale med dig. En fornøjelse. Jeg håber, I fik noget, I kunne bruge. Jeg er sikker på det. Godt. Så, tak, fordi du har kigget med. Hvis du har lyst til at gense programmet, så kan du gå på YouTube, ØTV, Bornholm. Tak, fordi du kiggede med.